Hej og velkommen til Michaels YouTube kanal The Sharefinder The World. Så har jeg været inde og set på denne her Beauty Health Skin Care. De har haft et godt overskud. Og hvis man går net ned her på selve siden, så kan man se at aktien den ligger på 12,85 pt. Og det svarer til ca. 97 danske kroner, når jeg regner med en dollar af 7,5. Den er nok lidt mindre, og den kan også være lidt højere. Den svinger nemlig, så derfor har jeg sat den til 7,5. Og det her, det er jo en global virksomhed. De har jo det her flagskib-mærke, der hedder Hydrofacial. Det er et eller andet... Det er jo som sagt en masse forskellige produkter. Og I kan jo... jeg ved, at mange piger bruger det. Ja. Og det er i cirka 90 lande. Og det går faktisk udmærket for dem. I kan se her, indtjening for fjerde kvartal. Jeg kan prøve at trykke på den. Så kommer der en stor badebillet. Men jeg har faktisk fundet en anden side med det. Og det er denne her. Den har jeg fundet inde på Yahoo. Yahoo bruger jeg meget, fordi jeg synes, Yahoo er en rigtig god oplysningsside, hvor man kan finde mange gode ting inde på. Og I kan se, at de har leveret 41% for foråret. Og, og hvis man går lidt ned her, så kan I se, at de har jo, de har jo det her mærke her. Det her, der er de jo kendt for. Eller produkt hedder det. Og I kan så selv gå ned og studere det ved at gå ind på deres side her og se. De har haft et overskud, og det har set godt ud. De har haft for hele året ikke haft en stigning på 46% i forhold til 21. Ikke? Det er sgu meget godt. Det er det altså. Og det går fortsat godt for dem. Og I kan jo selv se det her. Så historien den fortsætter jo her. Der står rekord global nettosalg på 365,9 millioner. Det er 41% til 2021 i forhold til 2021. Ikke? Det vil sige, det er 22, ikke? At de har haft det. Ja. Og selvfølgelig har alle selskaber på et eller andet tidspunkt haft noget minus. Det kan ikke undgås, altså. Det kan sgu ikke undgås i den her tid og den verden, vi lever i, altså. Men de har jo haft et, de har et godt brand, og det kører godt. Så er der bare et minus her, som der, jeg synes, der trækker lidt ned. Det er det her produktionen i Kina. Det troede jeg så ikke, det foregik i Kina. Men det gør det så. Jeg ved jo ikke, det er jo det, der er... Altså selve forretningen, synes jeg, ser fornuftig ud, ikke? I kan jo se, at den er kun steget, ikke? Altså den er kun steget, ikke? Det har jo kun været godt. Hvad står der? Et driftunderskud var på 3,8 millioner i 4. kvartal 2022 sammenlignet med driftunderskud i 2021 på 7,2.
Det vil sige, at den er faldet, ikke? Det driftsunderskud er faldet. Og det er jo også derfor, at forretningen går skide godt, rent og sagt. Ikke? De har gjort det godt. Ja. Og det er jo ikke sådan en lille garagesal, det her. Det er jo et kæmpe selskab. Okay. Og der er rigtig mange der pigerne, der bruger det, ikke? Du kan bare gå en tur i magasin, så kan I se, hvordan det flyder med det, ikke? Det er ikke så meget det, jeg bruger af, jo. Jeg er jo mand, jo. Jeg er jo ikke kvinde. Og jeg har slet ikke noget mod kvinderne bruger det overhovedet. Der er selvfølgelig også nogle mænd, der bruger sådan noget her også. Det er da klart. Men det er ikke rigtigt. Jeg er jo ikke... Jeg er jo mere arbejdsmand. Jeg er jo ikke... Ja. Men I kan jo se her, vi kan se, at fra 21 og til 22, der er de steget cirka, hvad bliver det? Det bliver 83, det er 13 plus 8, jeg kan slet ikke regne, det er 21, det er vel 21 millioner, ja, eller 21.000, er de steget i tusindvis, ikke? Prøv at se her engang. Altså, det ser jo helt fornuftigt ud. Det gør det altså. Det er opadgående, ikke? Ja. Og I selv går ind og læser siden, fordi der står rigtig mange ting. I kan jo gå ind på denne her side på Yahoo og skrive Beauty Health Rapport. Finansielle resultater for året i 4. kapital 22. Jeg har fundet aktien også, og den ligger her. Og den er i amerikanske dollar, og det har jeg regnet ud, at det er, hvis jeg regner en amerikansk dollar står i 7,5, så bliver det ca. 97 kroner. 97 kroner. Og hvis jeg går ind og kigger på holders, så ser jeg, at vi har Vanguard herinde, og vi har BlackRock. BlackRock er nok en af de største investeringsforeninger, der findes. Og Vanguard kommer efter, og så jeg også, der lå en Goldman Sachs herinde, eller Sachs herinde. Og Wellington Management, han er også en rimelig stor herre, eller de er en rimelig stor gruppe, eller pas på, hvad jeg siger. Det er ikke dårligt. Det er kun godt. Og så hvis man går ind, hvad var det, jeg sagde, analysen her. Går ind og kigger på analysen hernede. Så står den under buy. Og så hvis I går ind og kigger her. Low det 9. Og den står i de her 12,85 nu. Og midt imellem de der 17,78. Og high det 35. Så den står til køb. Vil jeg sige. Så har jeg selvfølgelig lavet den der chart på den. Og jeg har taget 5 år, fordi hvis jeg tager 2 år, så kan I se, hvordan det ser ud. Så kan man ikke rigtig se herovre, så derfor har jeg taget 5 år, for vi kan få lidt mere af det herovre af. Det, hvor jeg vil fortælle jer om det, det vil sige, at hvis man lægger den sådan et snit her, så kommer vi på nogenlunde det samme. Og det er den første i den 24. i 1. 22. Så sidste år. Og hvis man så går igennem her, så er den selvfølgelig ligget længere, og den er startet her i 20. Der har de startet det, fordi jeg prøvede at tage en maxer, og der kan jeg ligesom ikke komme længere tilbage. Det tror jeg da ikke. Nej, I kan se, jeg kan ikke komme længere tilbage. Jeg tager 5 år altid. Man kan også gå ind og sige en dag, og sige, hvad tager den på en dag. Der er den ikke... der er den steget 30 cents, ikke? Ja, cirka. Der er den steget 30 cents. Så det er ikke fordi, at... Fordi I går ind og køber den nu, så kunne I måske have tjent en dollar eller to. Det er meget lidt, I kan have tjent, ikke? Så, og 5 år, som jeg sagde det er. Så ligger den jo lavt, når man siger 12,85. Det synes jeg, den gør. Jeg synes, den ligger fint. Og de har jo haft det her, den her gode forretning. Hov.
de har jo haft den gode forretning, ikke? De har leveret en god vækst. Jeg bliver ved med at kravle ud af den. Så jeg synes, I selv skal gå ind og studere den lidt, fordi jeg synes, den ser rimelig god ud. Det synes jeg. Og der kunne man da måske godt tjene nogle penge på den. Og det er jo dollar, skal I regne med. En dollar, den er jo, som jeg sagde, 7,5 kroner. Det er ikke en krone, det er 7,5 kroner. Ikke? Det er jo mange penge jo. Altså, hvis den stiger bare, hvis nu for eksempel steg 10, jamen, så vil det være 10 gange 7. Ikke? Det vil være 70 kroner per aktie, du vil tjene. Ja. Det er ikke ligesom Novo Nordisk, du tjener måske 18 kroner per aktie. Du vil tjene 70 kroner per aktie. Det er en helt anden pris. Men okay, du skal også betale lidt mere for den. Når du skal købe den, så skal du betale noget. Det skal du indregne i det også. Hvis du har en almindelig bank, så vil du nok skulle betale mere, fordi det er udenlandske valuta. Det er en udenlandsk bank, det her. Det er en amerikansk bank. Eller det er en amerikansk aktie, det vil sige, at du skal betale lidt mange flere penge, hvis du har en almindelig bankaktie. Men hvis du nu har sådan nogle som Saxo Bank og sådan noget, så er aktien billigere at købe. Ja. Man kan jo sagtens have flere banker. Man kan jo have en aktiebank. Altså en aktiekontobank, hvor du har alle dine aktier, din opsparing på. Og så kan du have en almindelig bankkonto, hvor du får din løn sat ind, og i den duer. Okay? Og man kan jo også lave en aktiesparingskonto, hvor du også får nogle procenter, ved du laver den. Og så kan gøre det endnu billigere og gøre bedre udkast til dig, eller afkast til dig. Det er sådan, man kan gøre mange forskellige måder, og jeg synes at du skal gå ind og studere de forskellige banker. Altså alle de almindelige store danske banker, der skal du betale den fulde pris for en aktie. Men hvis du går ind på de her specielle aktiebanker, så kommer du til at skal betale mindre. Og det vil jeg vælge for dig. Altså det vil jeg vælge, hvis jeg var dig. Fordi det vil du tjene meget mere ud af. Det vil du få meget mere ud af, mener jeg. Ja. Fordi så kan du bare sæt penge over på den, og så bygge langsomt op, ikke? Altså, jeg har ikke noget rigtigt. Jeg bygger bare langsomt op, ikke? Det er den eneste måde, jeg kan gøre det på, ikke? Jeg har jo et almindeligt job som social- og sundhedshjælper. Der tjener jeg jo nok ikke så mange penge. men jeg tænker sådan fremad. Det er bare sådan en hobby, jeg har, det her. At gå ind og sidde og kigge på de her aktier. Jeg synes, det er sjovt og spændende at se, hvordan de går. Og jeg følger rigtig, rigtig mange aktier. Jeg har rigtig mange aktier stående i mit hoved. Men jeg har ikke købt dem, men jeg har dem. Jeg har måske købt en eller to af nogle af dem. Ikke? Altså, det er, hvad jeg har råd til at købe. Ja. Men jeg vil bare vise jer det, fordi der er rigtig mange penge at hente. I skal ikke altid hoppe på de her kæmpe store aktier, som Apple og alle de her aktier. I skal prøve også at holde det lidt nede med nogle andre aktier også. Fordi det mange gange så er det, nu mange gange kan man godt tjene penge på dem også. Ja. Ja, og så vil jeg lige prøve at gå over på mit skoleengelsk her. To the English people, I have found this skin care. Beautiful health. De har plus eksterne her plus you can see here de har this is okay for dem. My English is not good. I have found this and I will have yourself go in and read about them, for my schooling is not good. I try and this I cannot find the words to tell you, no, and this be something, well, go in self and look about this beautiful and health company. This is very good, and I have found this stocks is now 12.85, and you could go in and read about them. You can see this is a very big country, and a very big company. They have 19 countries in, and they make some money, good money right now. Yes. I found a site too, and we go back to English.
You can see here they have a good year, better year in last year. And 41% in 20 have in 2022 have to have 41%, yes. And I think this company is very good, and I think you can make some money on this. And and we know every woman needs to have some creams to for the skin in the face, and yes, there is something I don't like. This is that the company is have this production in China, yes. It's not so good for me, fordi there is so many problem right now about China and United States. And for me in Denmark, we have science, you know, in ikke science. I don't want to talk about this. My English is not good to talk about this. Men, you can self go in and look and find out. You can see the profile it in here is 56,000, and now in 22 and the 31 December is this is a 10,000 more. This is good, yeah. I will think it will be good for you if you go in self and read about them and find out. Yes, you can go in Yahoo. I think Yahoo is a very nice site to find everything which you need to know. And here you can see this is a full year report from 2022. Yes, and this is all here. And this is a skin. For your skin, yeah, beautiful skin, yes. And the stocks was here too, and I wish you before and analyze. You can go in and see and buy. And this have been in $9. Now it's 12.85, and the middle is 7.78, and the high 35. Yes. I think this now is very good to buy, yes. For me, you must self go in and find out if this is a good stock for you to buy also, yeah. I cannot speak for you, you must self speak, okay, yeah. And the profile in Spring Street, Long Beach, United States. And the statistic you can see here, the market price is 1.63 billion. And I also in the gross profit is 34 million. Yeah, that's okay. But do you have a minus in 52 weeks? Is minus 36.45%. Every company have some minus. We have been in a recession, and we have COVID-19, and we have a problem with get company nay get
I cannot find the words. You understand. I think you understand me. You can see de have a debit, but I think a company, yes, and I will think that this company is all right to buy, yes, and you can go in here and see history data. And you can see it, this has been in March now, and we can go back, and we can go back, and you can see here, it's the same from right now, yeah? Here, October, this is a stable stocks right now, yeah? And then have been up, more up, and you can see here in May. $14, yes. I think this stocks will be okay to buy, yeah. And maybe you can make some money on this stocks, yes. On the long time, you must have it on the long time, and you can give some money on this, yes. I go back to Denmark again. I hope you understand me, and bye. Ja, og til jer andre, I må prøve selv at gå ind og kigge på det her gode selskab her, og de har klaret sig rigtig, rigtig godt. Og jeg har jo regnet mig ud til i danske, når jeg siger 7,5 for en dollar, så er det 97 kroner, og det er måske mindre end det per aktie. I skal betale de omkostninger, som jeg nævnte før. Det skal man for at købe. Ja. Prøv selv at gå ind og kigge. Jeg synes, det er en ganske udmærket aktie, ja. Og I må have en rigtig god søndag, og til the English people, have a good Sunday too. Hej.